Her er lige en lille video med min Chevrolet El Camino fra 1987. Bilen er pæn og velholdt. Den kører og starter som den skal. Alle reservedele kan fås i USA over ved El Camino Store. Så det er egentlig bare at sende bud, hvis man får behov for det. Bilen er brugt, men det afspejler prisen jo også. Der ligger en 5 liters Chevy motor i den. Og der er ingen mislyde eller noget som helst for den. Og den bruger ingen olie eller vand. Vi har fået renoveret dørene i bunden og fået malet det nederste sølvgrå her i vinter. Så er der 2 mindre potte på, og så har den så 2 tommer udstødninger, der bøjer ned, så det giver en rigtig god sound, når den kommer ud af arbejde. På bilen der er spær på baghjulene, 100%. Det kan laves om, hvis man ønsker det. Alt i alt en rigtig dejlig bil til billige penge.